og Patrick! Woo! Ja, fuck ja. Ja, men der er den her behovspyramide, og der er den her 5 niveauer, og det første det er sådan, det fysiske behov, og det er sådan kroppen, det er sådan kroppen, der har behov for mad, vand, ilt og komme af med afføring og sådan. Og så det andet niveau, det er sikkerhedsbehovet, og det er når de fysiske behov de er blevet opfyldt, så skal man have, så er der et behov for for sikkerhed, orden og struktur, som ligesom er nødvendigt for at et samfund kan hænge sammen. Og så er der det tredje behov, som er det sociale behov, som det er for eksempel det er kærlighed, og det er social accept i en gruppe, som også er meget nødvendigt for en gruppe. Og så er der præstationsbehovet, og det handler om at sådan blive rost og anerkendt af ens medmennesker. Og så handler det også om, så er der også en vis del selvrespekt i det, og selvtillid og frihed. Og så til sidst, så er der selvrealiseringsbehovet, som ligesom handler om at bruge sine evner, altså at kunne få en indre accept i, at man mærker, at man har nogle evner, som man kan bruge til noget. Og så er der behovspyramiden består af 2 overordnede niveauer, som er det lave niveau, som kaldes mangelniveauet, og det de sådan man er kun motiveret til at få dem, hvis man mangler dem. Altså det er kun nødvendigt at skaffe dem, når man ikke rigtig har noget. Og så er der den øverste halvdel, det bliver kaldt for vækstbehovet, hvor noget der aldrig sådan kan blive opfyldt helt, men jo bedre man bliver til det, jo bedre kan man som menneske og samfund hænge sammen. Ja, og det er en trekant, fordi at sådan de nederste niveauer, de er mere nødvendige for en basal overlevelse. Og slut.